Den er helt blød. Ja. Tror I vores piratfisk kan lide den? Ja. Og vi ser, at vi er sultne i dag. Så når man fået piratfisk, så kan de altså godt blive lidt forskrækket til at starte med. Fordi når jeg sænker sådan noget ned, så bliver de sådan lidt hård. Hvad er nu det, der kommer ned? Så der kan godt gå lidt tid, før de begynder at spise. Og andre gange, så springer de bare på det med det samme. Og i dag, der er de godt. Hvis I lægger mærke til det, så er det faktisk sådan med piratfisk, at ofte, der er de to, der bliver på samme side, og så gider det fra hver sin side af. Og på den måde, så kan de altså bruge hinanden som modvægt, og så lettere blive noget kød af. Sprøjter lidt det her. Ja, det synes jeg. Skal vi se, om vi kan se, hvor meget de har fået spist indtil videre? Ja. Må jeg se, om jeg overhovedet kan få den op igen? Hold da op, der kan man lige se alt, hvad sådan en rotte har inde i maven, hva'? Der er i hvert fald noget leverhold. Det der er lidt sjovt med de her piratfisk, det er, at her i den vestlige verden, der har de altså fået ry for at være nogle meget glupske dyr. Og lige når man ser på det her, så kan man jo egentlig godt forstå det. Men sådan nogle film som James Bond, hvor man viser, at den faktisk kan fortære en ko eller noget andet på få sekunder, det er altså ikke helt noget, man oplever i naturen. Det er sådan, at indianere i Sydamerika, de er altså ikke bange for at svømme rundt blandt de her fisk. For det de normalt spiser, det er altså små fisk og snegle og ting og sager. Så det er ikke ligefrem, fordi de springer på mennesker normalt. Det er kun, hvis de sådan bliver fanget op i en lille sø eller et eller andet, hvis floden den tørrer ud. Og de så er en stor flok, og der ikke helt er mad nok, så kan de altså godt finde på at tage noget større. Nå, skal vi se, hvad der er tilbage nu? Der er mindre og mindre her. Dem kan jeg så i heroppe lidt længere op, fordi vi har sådan en masse små piratfisk, og de får en masse unger herinde hele tiden. Og det er lidt sjovt, fordi så lægger de æg heroppe langs kanten her, og så hannerne, de svømmer hen over æggene hele tiden, fordi på den måde så bliver der det frisk vand